Skal vi så igen ønske os et bedre nyt år end det, der gik? Er det ikke at stille sig forkælet an i en verden, der rummer så meget nød, så meget gru og ulykke? Hvor naturkatastrofer lægger liv og værdier øde, hvor sulten hærger, der taler man ikke om et godt eller bedre nytår. Der gælder det om overhovedet at få et nyt år at leve. Ikke blot den materielle nød. Manglen på det nødvendigste er vi forskånet for her i Danmark. Hos os hersker også den fred, det frie politiske liv og de ordnede samfundsforhold, som gør vort land til en eftertragtet havn for mange. Med vidt forskellig baggrund kommer flygtninge hertil, kvæstede sommetider både på sind og krop. Vi tager imod dem og er nok også lidt stolte over, at de har valgt netop vort lille paradis. Men når vi ser dem stå famlende over for vort livsmønster og vort sprog, så kniber det alt for hurtigt med gæstfriheden, og skuffelsen melder sig på begge sider. Det er der også andre, der har måttet føle, nemlig gæstearbejderne og deres familier. Nu er tiderne lidt mindre gunstige, end da mange af dem kom hertil, og det går ofte hårdere ud over dem, der ikke gennem generationer er indlevet i den danske hverdag, og derfor har sværere ved at omstille sig. Så kommer vi med vores danske humor og små dumsmarte bemærkninger. Så møder vi dem med kølighed. Og så er der ikke langt til chikane og grovere metoder. Det kan vi ikke være bekendt. Hvis vi ønsker, at det nye år skal blive bedre end det gamle, så er her et godt sted at begynde. Et nyt år er en ny chance, nye muligheder. Ikke mindst for den, der er ung. Men de unge har det slet ikke så let i dag. Trods alt tale om ungdomskultur og alle gode tilbud om sport, mode, musik og underholdning. For det kan være vanskeligt at slå sig igennem, problematisk at finde og få lov til den uddannelse, man ønsker sig. Og usikkert, om der vil være arbejde til en, når man en dag langt om længe er færdig. Alligevel har unge mennesker i dag måske en fordel frem for generationen umiddelbart før. For de tror bestemt ikke på, at de stegte duer kommer flyvende lige i munden på dem. De er vokset op med noget, der kaldes kriseår. De ved, at der skal gøres en indsats. Der er så meget nyt, der vælter ind over os i dagligdagen. Der er nyhederne, samtidig med ængsten. Der er den nye teknologi, som kan være både forbløffende og skræmmende. Jeg tror ikke, vi ukritisk skal tage imod alt nyt, for så mister vi fodfæstet og bliver rodløse. Men afviser vi til gengæld det hele som noget fremmed og fjendtligt, går vi i stå hver enkelt af os, og med os vores samfund. Vanskeligheder og bekymringer har alle mennesker. Vi lever ikke et år, uden at der er noget, vi kunne ønske var faldet heldigere ud. Eller uden at vi fortryder både det ene og det andet af det, vi har sagt eller gjort. Men når alt kommer til alt, og vi har stillet vores krav og udtrykt vores forventninger til fremtiden, så er det dog vores egen indsats, og ikke mindst vores egen indstilling, der bestemmer, hvad det nye år skal blive til. Om det skal blive til at have. Gud bevarer Danmark.